Det er oppe i disse smukke omgivelser, det slutter i dag oppe i 2300 meters højde. 34 gange tidligere har Col d'Issoire været med i Tour de France, men det har aldrig tidligere dannet rammen om målstregen. Det gør det i dag, og det betyder også, at vi for første gang i årets Tour de France slutter en etape uden for kategori. Velkommen til endnu en stor dag i Alperne. Velkommen her i Tour de France-studiet.